Hej, jeg hedder Ragnar. Jeg skal vise dig et trick. Skal jeg lifte bolden op, så skal jeg hoppe over den. Så skal bolden komme over mig. Den går for langt op, for du skal ramme den bagved. I skal ikke spille det hele på nettet. Jamen, jeg venter på, at jeg bliver spiller som angriber. Så skal jeg nok bruge det. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.